Hov, hvad er det, jeg hører? Hej med dig, min lille ven. Ah, hvad er du? Et slimmonster. Og nu vil jeg fange dig. Ah, hjælp! Jeg skal nok slås med ham, min elskede. Krak, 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 krak. Ah, det kommer tættere på mig. Ah. Ha. Jeg fik reddet ham der. Tak. Kom. Lad os lave en stor fest. Ja, god idé. Vi inviterer nye. Tak fordi jeg måtte komme. Og din bedste veninde. Oh, tak fordi jeg måtte komme til jeres fest. Og super Eon. Og tak fordi jeg måtte komme. Nu fester vi. Vi danser og danser. Vi danser. Kom nu venner, dans. Ja, kom nu. Dans, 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 dans. Godt slimmonster er væk. Farvel. Hej, hej. Ah, hej, hej. Vi ses. Nu går jeg også.